Ja, man bliver sgu lidt romantisk at komme i landet, hva'? Ja, det ser sgu godt. Du sagde, at det eneste, vi ellers skulle tænke på, det var at fodre en hest med en eller anden hunderund. Det er fandme ikke meningen, den skal have sådan en. Ja, den er i hvert fald ikke død. I naturen Benjamin, der rusker tæven valpen i nakkeskinnet og bider myrerne, når de har gjort noget forkert. Det går ondt, men det er kærlighed, Benjamin. Hvad fanden laver du? Vi leger bare. Hvor er Kelso? We're talking about my son. He didn't have a criminal record, and he's not a bad man. The crime that I'm here for, that I'm guilty of, is rape and murder. It's capital murder. Chamberlain deserves the death penalty because he's a cold-blooded, vicious killer.